Ja, så vidt jeg erindrer, så var der kun tale om en. Hvorfor i alverden kommer der så to? Jo, herre professor, lad det ligge sådan, at min ven... Nå, jeg lader ham sætte sig ned der så længe. Kom her, lad mig se på dem. Hvad? Ja, de er for høj. Giv mig et A. Et A? Ja, et A. Kom så. Jamen herre professor... Må jeg få det A, eller må jeg ikke få det A? Min tid er kostbar. De får det A. Halsefødder, guldrødder og halsen er en svær! Så vil jeg venlig holde op. Det var den selv, der sagde, jeg skulle. Ja, altså, man, hvad er meningen med at sende sådan en tårhånd op til mig? Gør man grin med mig? Nej, nej, de misforstår. Det er ikke mig, der skal høres. Jeg er bare med. Med hvad? Med ham der. Rejs dig op og lad professoren høre, hvad det dur til. Hele Napoli synger og danser i et festligt fagende virlende kor. En sød og står og stanser der, hvor napolitanerne bor. Der bliver kysset med bankende hjerter. Hvad er det for rejsesfulde manerer, de har? Nej, jeg er ikke færdig med det. Hvor højt kan de gå? Et A. Et H. Flyt dem. Sønder de fra bladet? Ja. Gør de det? Jamen, så prøv lige denne her. Ja, de skal ikke bruge dem om ordene. Dem kan de alligevel ikke udtale. Det er deres højde, jeg vil høre. Kæbella cosa, når jurenata sole, l'arias. Kan man tale med italiensk? Det er mit modersmål. Ring til Napoli, find selv nummeret i telefonbogen og spørg, hvad de synes om hans far. Der var udsolgt til tredobbelt forhøjede sortbørspriser, hver gang han sang. Hvorvel, det er der kun én, der kunne gøre min gamle ven, Alessandro Carozzi. Ja, professor, det er ham, jeg taler om. Hvem? Det er ham, jeg taler om. Du søn af Alessandro og Tina, mine gamle venner. Nej, hvor var det, mor? Hvordan har de det? Hvor er de? Hvor befinder de sig i verden? Her i København. Her i København? Og det aner jeg ikke et ord om. Jeg vil have det nu. Jamen, maestro, de er ikke hjemme. Hvad? De er i Italien. Er de? Nej, jeg. Altså, mine forældre, de er på ferie. De er i Italien på ferie. Jamen så... Nej, det har jeg ikke tid til. Ikke i dag. Så må vi vente til jeg kommer tilbage. Jeg nu skal se, vi tager her en gang til. Prøv at tage derfra. Ja. Jeg tror nemlig, at du har arvet din fars pragtfulde stemme. Che bella cosa la sole. Stam fronte a te, o sole mio, stam fronte a te, stam fronte a te. Nå, de har en æske til os. Nu skal jeg tage imod den. Jo, men... De må endelig ikke forstyrre. Der synges herinde, og det er uhyre vigtigt. Jamen, det... Hvis det er regningen, det drejer sig om, så kan jeg godt lægge ud. Hvor meget er den på? 800 kroner, tak. Det kan godt komme til at knive. Ved I hvad? Kig op igen i morgen. Kæreste lille frøken, hvad er det, de vil? En. Jeg bor her. De bor her. Venite all'agile, barchetta mia. Eigil Hansen, det må lige undskylde. Laura Lublinski, hvad for noget? Ja, jeg pludselig står her, en vildt fremmed mand. Det gør ikke noget. Jeg kan godt lide mænd. Nå, der har du pludselig nok omvendt. Jeg kan vel til piger. Især høje mænd. Ah, bittesmå piger, det er nu heller ikke noget for mig. Men ved det hvad, det er nu ikke let. Hver gang Mario i nærheden, man får ikke en fod til jorden. Hvem er Mario? Ham, der synger. Ham, den lille? Ja, det er min ven. Pænt fyr, ikke? Hans ven er pænere, synes jeg.
Hvis ven? Deres vens. Ven. Hov! Mener de virkelig, at de synes bedre om mig, efter at have set Mario? Mhm. Santa Lucia, Santa Lucia, venite all'agile, barchetta mia. Santa Lucia, Santa Lucia.